11 år, og jeg går til noget, der hedder capoeira. Jeg drømmer om at blive træner, og så få mit eget hold. Og så håber jeg på at blive mester. Capoeira er en brasiliansk kampkunst, som slaverne opfandt i Brasilien. Det er en blanding af akrobatik, kamp og musik. I capoeira er man 2 og 2 sammen, når man laver det. Man er inde i en cirkel, som hedder en roda. Så gælder det om at få det til at flyde ind over hinanden. Altså selvom jeg holder meget af capoeira, så her på det sidste, så er det ikke også sjovt, fordi 2 af mine bedste capoeira-venner, de er rykket op på lidt ude, fordi de er fyldt 12 år. Jeg synes, at det, der har været irriterende ved at gå på børneholdet, det er, at hele tiden kommer nye. Altså, det er selvfølgelig godt, at vi bliver ved med at træne det samme, fordi så bliver vi jo ikke så gode til det. Men et eller andet sted, så lærer vi ikke noget nyt, på grund af, at der hele tiden skal komme nye, der skal lære nogle de ting, vi har lært. Frej, hvis nu du synes, at Danilo han er ude af trit med virkeligheden, ikke også? Ja. Og bare fister rundt for sig selv, så skal du ikke stoppe op og stå og kigge på ham. Så må du gå en runde rundt og sætte dig ned og starte forfra. Fordi han er så meget yngre end dig, kan du godt lige sige til ham, Danilo, hallo. Men ikke stå op lige pludselig og stå og kigge på ham. Det er arrogant, okay? Hvis I bare lige sætter jer ned i andre. Sten er min træner, og han er god til at undervise. Ned til siden. Så ser jeg meget op til ham, fordi jeg synes, han er virkelig god til capoeira. Og så afsted. Okay, godt nok. Farvel, Sten. Farvel. Ha' det godt, Thomas. Ja. Farvel, Sten. Hej, Frej. Ha' det godt. Ja. Jeg skal lige snakke med dig udenfor, inden du går. Okay. Okay? Så jeg lægger lige ting på plads, så kommer jeg. Okay. Ja? Hej. Nu er du sådan efterhånden ved at blive lidt større, og så har jeg ligesom forstå, at du godt kunne tænke dig at gå på voksenhold. Ja. Altså, der er lige en ting, og det er, at du passer ikke din træning ordentligt godt nok nu. Der er lidt for mange gange, hvor du kommer for sent, og så er der også en gang imellem. Det har ikke været så slemt på det sidste her, men ellers, hvor du ikke er, hvor du så ikke er dukket op. Ja. Og det duer ikke så. Okay. Men altså, vi kan prøve, hvis du gerne vil, hvis det er noget, du tror, så kan du virkelig passe din træning her i denne her måned, der kommer. Og så kan du så prøve at være med til Pechins workshop, når han så kommer her i slutningen af måneden. Og så kan vi så se, hvordan det går. Jeg glæder mig rigtig meget til workshoppen. Jeg glæder mig også rigtig meget til at møde Pechino, fordi det er meget sejt at møde ham, fordi han er jo vores mester, ikke? Så han er jo rigtig sej. Kom nu. Jeg bor i Brøndbyøster sammen med min mor og min lillebror Nikolaj og min anden lillebror Bertram. Hvad er det? Kom nu, Tarzan. Nu skal jeg vise jer, hvordan jeg bor. Det er lidt så køkkenet. Der er lidt rodet. Og det er Allan, min mors kæreste. Og så kan vi lige gå ind i stuen. Det er min lillebror Bertram og min mor Lisa. Hej, Balle. Og det er min abe lillebror, som kravler opad. Og der har vi så en første sal. Det er min mors soveværelse. Og så er der det her sted, som er lidt uhyggeligt. Det er sådan et pulterkammer, kan man sige. Bortset fra, det er lidt større. Jeg tror, det spøger heroppe. Det er rigtig uhyggeligt om aftenen. Så kommer der alle mulige underlige lyde. Det her, det er mit værelse. Der er min seng. Og her er min sækkepude. Den er bare dejlig. Og så er der mit skab med spejl i. Og så er min altan her. Og mit meget, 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 meget røde skrivebord. Prøv at se mig i dag til træning, ikke? Så har jeg så snakket med Sten, på grund af det der med, at jeg gerne ville rykke op. Men så skal jeg altså også komme og passe min træning. Fordi, fordi ellers er det jo lige meget, jeg går der, ikke?
Og hvis det går okay, så kan jeg godt få lov til at rykke op før tid. Det er jo mere end bare onsdag og fredag, ikke? Det er både mandag, onsdag og fredag. Så skal du komme. Og hvis du virkelig vil give det her en omgang, så kan du få lov til at rykke op og være sammen med dine lektier og skolen. Det ved jeg godt. Du skal ikke komme hjem kl. 8 om aftenen, og så skal til at lave lektier. Så skal det være, når du kommer hjem fra Capoeira, fordi så kommer du hjem, og så vil du slappe af og hygge dig og sådan. Jamen, så når du kommer hjem fra skole, så skal du lave lektier, ikke? Altså Capoeira, det er fedt på grund af, at der er rytme i. Altså jeg kan godt lide musik, ikke? Så er det fedt at kunne gå til Capoeira. Og jeg kan også godt lide at røre mig, og jeg kan lide at lave akrobatik og sådan noget. Så det er fedt at kunne lave alt det på én gang. Helt tilbage i grundstilling. Der skal du lande. Okay? Sørg for at lande der. Ja, ryk ind. Du må lave den her. Farvel, Victor. Selv tak. Må høre den sang næste gang der. Okay? Vi skal lige huske på, at her i weekenden er det karneval. Det står nede på opslagstavlen. Jeg skal overtale min mor til at blive hjemme fra, Samsø. Jeg skal til Samsø ved min skole. Og så er en af dagene, hvor jeg kan komme. Til Capoeira der. Men det gør ikke så meget. Altså, hvis der er en eller anden dag, hvor man ikke kan komme, fordi at man skal på lejrskole, ikke? Fordi det er vigtigt, at du passer din skole, når du træner Capoeira. Så hvis du er væk en gang, fordi du skal til Samsø, så skal du bare have en god tur til Samsø, ikke også? Okay. Men der, hvor du ikke skal komme, hvor du ikke skal glippe, det er, at jeg bliver lidt træt, eller nu glemte jeg tiden, fordi jeg sad og spillede PlayStation, hvad pokker man nu kan finde på at lave, ikke? Der skal man virkelig sådan, nu skal jeg huske at træne, komme til tiden, ikke? Okay? Tak for i dag, Sten. Ja, selv tak. Det var rigtig godt. Det er godt. Er det godt, ikke? Vi ses. Hils derhjemme, ikke? Ja. Hej. Udover at bare kunne lave Capoeira, skal man også øve at spille på de her instrumenter, og ikke bare kunne lave spark og sådan noget. Og så mit yndlingsinstrument, det er berimbau. Hvad spiller du ikke noget med dit gang i? Noget hollandsk techno. Ja, de skal ikke have svilet på. Jeg skulle egentlig have været med Capoeira til karneval i weekenden. Men min mor holder pinsefrokost samtidig. Men jeg tror nu, det er bedst, hvis jeg kan prøve at komme alligevel. Fordi jeg kan komme til karneval, vel? Altså med Capoeira? Ja. Men så søndag vil jeg så meget gerne derud, og jeg ved godt, vi holder pinsefrokost, ikke? Mm. Nej, der kom der alligevel. Hvad tid er det? Hvad tid? Har du ikke fået noget tid? Jeg var informeret Sten om det i morgen, så. Det er bare det fra, at du skal ikke selv tage derind. Så kan du tage mig med dig. Nej, det kan jeg jo ikke, fordi jeg holder pinsefrokost. Men så må du bare lade være med at holde pinsefrokost. Ja. Men enten så skal du blive hjemme. Så vil jeg tage min far med. Ja, eller så må du ringe og spørge, om din far vil tage dig med dig. Jeg glæder mig til i morgen, fordi jeg skal have dreadlocks. Fordi jeg synes, det er sådan rimelig sejt. Og så er det sådan noget med, at vi ikke må have bandana på mere til Capoeira. Og så er det svært at træne, fordi jeg har så langt hår. Og så synes jeg, det er meget sejt, fordi alle de der brasilianske mestre, de også har det. Hej. Goddag. Det bliver rigtig fedt. Jeg ligner ham der, den onde fra det 5. element. Der er helt skaldet, og så har han bare sådan en tot her. Okay, det gør jeg måske ikke. Nej, det gør jeg ikke. Ej, jeg skal lige lade se her. Hvor er det fedt. Altså, min nationalitet, det er jo ikke bare at være dansk. Det er, at min far, han er jo fra Mexico, og min mor fra Danmark.
Så jeg er halvt dansker og halvt mexikaner. Det synes jeg jo selv er meget fedt. Hola, mamá. Hola, hijo. ¿Qué pasó? ¿Cómo estás? Da jeg var 10 år gammel, det var faktisk da jeg var 9 år gammel, der gik mine forældre fra hinanden, og jeg var overvildt ked af det. Det var så sygt, men jeg gik fuldstændig i koma den dag, og jeg har det fint nu. Det er ikke noget, jeg tænker på overhovedet. Hvordan har du? Jeg er hos min far hver torsdag, og så hver anden weekend. Så hygger vi os sammen. Déjame ayudarte. Ahí está bien. Bueno, hijo, ¿está buena la carne? Siger han jo altid. Jeg spurgte min far, om han ikke ville tage mig med ind til karnevalet. Men det var ret sjovt, fordi det kunne han ikke. Så nu er jeg altså nødt til at møde afbud til stien. Stop, piller jer selv! I ørerne! Vi ved, indtil jeg siger stop! Quando o veneno da cobra se espalhou e o caboclo no morre viciou. O veneno da cobra se espalhou e o caboclo no morre viciou. O veneno da cobra se espalhou e o caboclo no morre viciou. O veneno da cobra se espalhou. Jeg har fundet ud af, om jeg kunne komme til karneval. Hvad så? Du har fået nyt hår der, hva'? Ja. Ser godt ud. Og hvad så? Så skal der sådan noget... Så skal jeg proppe olie i og alt muligt, så det bliver dreadlocks. Det er rigtig ulækkert. Og så må jeg komme vaske det en gang om måneden eller sådan noget. En gang om måneden? Ja. Men det er fordi, rigtig skulle vi jo have pinsefrokost den dag, vi skulle til karneval, ikke? Ja. Så ville jeg jo spørge min far, om han kunne tage mig med derud. Nå, Men på det søndag? Ja, men det kan han altså desværre ikke, så jeg kan ikke, jeg må ikke tage derud alene. Nå, for pokker. Nå, det er ikke så godt, jo. Nej. Så du skal blive lidt længere. Prøv at snakke med din mor, om du ikke kan være her længere tid, så på onsdag og på fredag i næste uge. For der er jo ikke noget på mandag. Jo, men jeg er på lejretur den dag. Jo. Du er på Men jeg kan lejretur godt komme næste om uge. fredagen. Okay, så tager du din benebag med om fredagen. Ja. Okay. Ja, det er godt. Vi ses. Ja, så en god tur. Så ses vi slet ikke i næste uge før på næste fredag. Nej. Nej. Vi står af med dig. Vi ses. Og vi er nu på vej til Samsø. Hej Schubert. Hej Martin. Hej Rander. Hej Viller. Og vi sidder rigtig her og hygger os. Solen skinner. Emil, må jeg se, hvad det er? På boldbladet. Jeg har også 70 kroner. Natasha, er du dårlig? Ja, det er så, hvor vi sover sammen. Ja. Det er altså lidt gyseligt, men sådan er det. I dag der har vi været ude at cykle ikke så langt. Vi var ude på sådan en bundemandsting, sådan en koavler, hvor der stank af gødning langt væk, og jeg glæder mig til at komme hjem, fordi det der landmandsliv, det skulle ikke meget. Selvom at det kun er 2 gange, så synes jeg, det er irriterende, at jeg ikke har kunnet træne ordentligt op til workshoppen. Jeg har trænet meget nede på græsplænen. Der har jeg faktisk trænet rigtig meget. Så jeg har trænet hjemme lidt. Jeg er spændt på, hvordan det kommer til at gå til workshoppen. Og jeg glæder mig rigtig meget til at møde Pechina. Også fordi han er jo ligesom mester Ron. Ligesom der er bedre end rigtig mange andre. Jeg tror også, han er en af de bedste i verden.
Fordi han har jo, hele hans liv, det er jo capoeira. Og han er jo bare blevet bedre og bedre, så jeg glæder mig rigtig meget til at møde ham. Altså jo, det er beklageligt, men nu er vi tilbage med det usmagelige stof, som vi producerer. Vi super rapper ligesom typen musketerer. Som 2 glade musketerer. 2 glade musketerer. Nej. Simon han er min bedste ven, fordi vi har så mange ting til fælles. Altså, han var måske ikke lige hiphopper, da jeg mødte ham, vel? Men altså, det blev vi. Så altså, vi kan lave så mange ting sammen, hvor vi altid har det sjovt. Nej, så lyder der 2 musketerer. Ja. Men fuck, vi havde glemt, at der var flere. Fordi der er jo mere end 2 musketerer, ikke? Kan du ikke se det? Hvem? Hvad? Jamen, altså, jo, det er beklageligt, men nu er vi tilbage med det usmagelige stof, som vi producerer og rapper superord som 2 musketerer. Men fuck, der var flere. Fuck, der var flere hvad? Musketerer! Der er jo mere end 2. Altså, Nej, men vi skal ikke sidde og skære det ud i pap for folk, vel? Nej, okay, men altså... Jo, det er beklageligt, men nu er vi tilbage med det usmagelige stof, som vi producerer og rapper superrig som 2 glade musketerer og ruller bedre til end 2 raske rastanerer. Den til at fungere, studere med ord, der falder ind som idéer. Yeah! Ja, Fight Night MC. Jeg ønsker mig at Simon til et hiphop arrangement, der hedder MC's Fight Night. Men desværre så ligger det på samme tid med capoeira-træning. Men nu har jeg jo også købt billetter, men jeg glæder mig til hele året, så jeg håber ikke, Sten bliver sur, og jeg ikke kan komme til træning. Jeg har hørt, at han er undertøjsmodel. Nu er det altså dagen, hvor jeg skal til workshop. Selvom jeg ikke har fået trænet sådan helt optimalt op til workshoppen, så håber jeg virkelig, at jeg rykker op. Fordi også de gange, jeg har været der, så har jeg også trænet hårdt. Og jeg har også tænkt mig at give alt, hvad jeg har i mig, når jeg skal til workshop. Jeg smutter nu, mor. Ja. Vi ses. Så må du kæmpe godt. Ja. Ikke? Ha' en god dag. Okay. Kommer senere og kigger på. Okay. Hej, hej. Procura, procura, ele não tá lá. Foi ali, já volta já. Vi ser rigtig meget op til vores mestre, fordi at det er jo dem, der er de allerbedste. Jeg tror også nogle gange, hvis man ser dem lave et eller andet, som ser skide godt ud, ikke? Så prøver man også at efterligne det, og så lærer man det også. I må ikke døbe benet. Ingen døberi. Hold benet op. Bota a mão no chão e planta. Segura aqui, ó. Hold her. Vai soltando. Mais reto. Ja, mere lige. Du skal spænde dine mavemuskler. Spænd i mavemuskler. Fra. Du skal spænde i mavemuskler. Não, mais reto Du aqui. står og hænger. Aí, Stræk contrário, op i contrário. armene. E Og spænd i maven. tentando ele ficar sozinho. Flyt dig lidt, Fabian, så du ikke får hans fødder på hovedet også. Ok? 2 a 2. Det ser altså ikke helt rigtigt ud, det her gang der. Hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Den bag ved ham, når han træder rundt. Og du skal den anden vej rundt. Nej. Den vej rundt. Det er samme side, det samme. Det er ja. Og så ned negative. Nej. Den anden vej fra. Den anden vej fra. Lige præcis. Flot, dreng. Så til den anden side. Hvis ikke jeg rykker op, så er jeg måske en lille bitte smule ked. Men hvis det er, jeg hører det, at jeg rykker op, så er det jo fordi, han synes, jeg er god nok, ikke? Og hvis det er, jeg ikke rykker op, så er det fordi, jeg ikke er god nok endnu. Så kan jeg jo blive det. Agora, o mexicano, eu tenho conversado com ele sobre ele passar
Pô, a aula dos adultos foi... Ele canta, ele toca, ele faz tudo, né? O que você acha? Vamos ver como é que ele fica na roda ali, a atuação dele, né? Læg mærke til, hvor store muskler Bacino har. Han er 50 år gammel. Han er også hersyg til at finde på nye ting hele tiden. Og han kan lave dem perfekt. Prøv at tænke på, at han også skal huske alt det der. Dá uma sequência que ela fazendo devagarzinho, aí não cansa muito. Se tiver bem desinibido, bem seguro dele mesmo. Hej, Sten. Hej, Frej. Skal vi lige gå... Skal lige snakke med dig? Har du fået noget ud af det? Ja, det har jeg i hvert fald. Jeg har lært en masse. Er du træt? Ja. Så skal jeg hjem til. Og jeg har ondt over det hele. Jeg har ondt over det hele. Hjem og tage et langt bad? Ja. Hvad det hedder, jeg har snakket med Pacino, og jeg har også kigget på dig hele dagen selvfølgelig, ikke? Ja. Så jeg synes, at du godt kan få lov til at starte. Okay. Ja. Hej. Vi ses i morgen, så. Ja. Så nu er Capoeira workshoppen færdig, og jeg er dødstræt og har ondt over det hele. Og jeg er så glad for, at jeg er rykket op. Det er helt vildt så glad. Fordi at det er noget, jeg har vildt i rigtig lang tid. Så jeg er bare mega glad for det. Og nu vil jeg altså gerne slappe lidt af. Jeg synes, det er rigtig fedt at træne med de store nu. Så vi er ligesom de 3 drenge, som er sammen meget. Vi lærer baglæns salto og sådan noget. Og så får vi også meget bedre træning, og man sveder, og man har det rigtig dejligt.